Hej. I denne video vil jeg kort lige fortælle dig lidt omkring siden her til nyborg.dk og hvilke muligheder du har. Selve siden blev startet her i 2015 af underordnet her. Jeg hedder Troels Hansen, bliver normalt kaldt for Trolle. Og jeg driver et lille reklamebureau, som også hedder Trolle Reklame, som jeg har drevet siden 2009. Men jeg startede denne side op her i 2015, da jeg flyttede til Nyborg Kommune. Og denne side fortæller lidt omkring, hvad der sker rundt omkring i selve kommunen, og hvad der ligger af steder og virksomheder rundt omkring. I dag har siden om cirka en 9.000 unikke brugere, der besøger selve siden til nyborg.dk. Og de kommer enten fra Facebook, eller så kommer de fra Google. Det vil sige, når folk har googlet eller et søgeord, så ligger den her side meget højt på mange søgeordene, og dermed finder de frem til siden, hvor de så kan finde det, de måske søger efter. Den har cirka 14.000 besøg siden per måned, gennemsnitligt. Og det vil sige, at nogle af de her unikke brugere, de kommer altså igen i løbet af måneden. 4.500 liker siden på Facebook lige for siden. Og det er kun opadgående. De gode opslag ryger ud til ca. 8.000-16.000 personer eller mennesker. Et opslag, det var for eksempel se sådan ud her. Det var restaurant Caramba her den 22. februar, hvor vi delte ud. Den nåede så ud til 3.300. Men en af årsagen til det var formentlig også, at vi lagde den ud til frokost, hvor der ikke er så mange i forhold til om aftenen. De fleste aktiviteter, vi kan se, det sker mest om aftenen på Facebook, og folk er mest på. Der var også et opslag, vi delte ud her den 24. januar. Det var billedet af den nye café, Apostrof. Det blev delt om aftenen, kan vi se her. Og den nåede ud til 9.234 personer her. Og den sidste, jeg lige har et eksempel på her, det var så Liv i Balance. Hun havde et tilbud, som hun gerne ville dele ud. Og den nåede så ud til 4.173 personer. Selvom der ikke var lige så mange i forhold til Café Apostrof, så betød det faktisk, at hende her fik udsolgt på ganske få timer med det her tilbud. Der var 242, der klikkede ind på selve tilbuddet for at læse omkring tilbuddet. Og de her, jeg tror hun havde 12 bookinger tilbage, jamen de blev booket meget hurtigt. Så det hele kommer ikke an på antal personer, det hele kommer jo an på, kan man sige, det tilbud, man nu sender ud, eller kan man sige, den nyhed, man nu sender ud, eller det budskab, man nu vil ud med, og det kan sælges over for brugerne derude, kan man sige. Så er der mulighed for at reklamere på selve siden. Der er en gratis, der er en sølvpakke til 99 per måned, og så er der en guldpakke til 199 per måned. Når man tager en af sølv- eller guldpakkerne, så er der 12 måneders spænding ad gangen. Nu vil jeg lige fortælle lidt omkring selve gratispakken. Gratispakken, der har du firmanavn og adresse på selve siden. Og det vil sige, at det er altid gratis at være på selve siden. Nu går jeg lige ind på den, der hedder spisesteder. Og en gratispakke, du kan se sådan noget her, hvor man lige har Lauses Grill, Vesthavn 1. Det vil sige, der står bare dit navn og din adresse. Og that's it. Så du har altid muligheden for at bevise dig ind, kan man sige. Derudover har du søger du en medarbejder, så har du mulighed for at sende et jobopslag til mig, så sætter jeg det på inde på selve siden. Og der er også der stor sandsynlighed for, at jeg vil dele den ud på Facebook eller et nyhedsbrev. Du har mulighed for at oprette gratis events, som kommer til at ligge inde på selve kalenderen herinde. Herinde der kan man se, hvad der sker rundt omkring i kommunen. Og indenunder den, der hedder annoncer, har jeg mulighed for at trykke på den, der hedder klik her for at oprette. Udfylde de her felter. De ryger til mig, og jeg har så mulighed for at gå ind og godkende den her event, og så ryger den så ind i kalenderen. Så der er altid mulighed for, at dine events kan ligge gratis i kalenderen, kan man sige. Så er der sølvpakken. Der får du sådan set det samme som i gratispakken. Til forskel for den, det er, at her der får du både din adresse, dit telefon, link, e-mail og billede på siden. Det vil sige, går vi tilbage til spisestedet her, så var det altså et billede. Du får din adresse, telefonnummer, din hjemmesideadresse med et link, og så får du en profil. I profil har du altså mulighed for herinde at gå lidt mere i dybden over for brugerne derude, så folk lige kan gå ind og læse lidt omkring, hvad er det for et sted, en butik. De kan se billeder, de kan se åbningstider, links igen. I det her tilfælde her viser vi opdateringer fra Facebooken derinde. Vi viser deres
video. Så tager vi lige en af de andre her, og tager vi restauranten, tryk her. Bum. Så kan vi se her, at herinde, der var der ikke nogen video, men der lavede vi så en, der hedder besked, så folk kunne skrive direkte til restauranten her. Den ryger så direkte til mailen hos restauranten. Derudover har du også mulighed igen for at få jobopslag og gratis events. Den sidste pakke, guldpakken, der får du sådan set det samme som i sølvpakken med profil på siden. Men til forskellen, der er guldpakken, der bliver den vist først. Så alle dem, der har guldpakker, de bliver vist først. Dem, der har sølvpakken, bliver vist derefter. Og gratis, de ligger så hernede. Derudover, og det som der er det vigtigste her i guldpakken derudover, er, at du har mulighed for at få omtale. Og det er altså det, som de to andre pakker overhovedet ikke har. Omtalen er, har du en nyhed, har du en event, eller har du et tilbud, så er der altså mulighed for hver eneste gang at få dem vist herinde på selve siden. Det vil sige, at jeg deler dem ud på selve siden, ind på tilbud, på kalenderen, på nyhederne. Inde i kalenderen vil det også blive fremhævet, så, og det vil det typisk være herude på forsiden også, hvor din event vil blive fremhævet her. Og jeg har mulighed for at kunne gå ind og dele de her nyheder, tilbud, events ud på Facebook eller i nyhedsbrevene. Det vil sige, at jeg går ind og kigger på, om det er noget, der er interessant, og er interessant, jamen så vil jeg dele den ude på selve Facebook. Og det behøver som sagt ikke at være en nyhed. Det kan også bare være her, som i det her eksempel med Restaurant Caramba her. Der havde vi sådan set bare taget et øjebliksbillede, nogle nachos, og så har vi lagt på. Så det behøver ikke noget. Det kan også bare være et øjebliksbillede. Det kan være en ny vare, der kommer ind, eller en ny menu, der kommer ind, eller et eller andet, eller bare eksempelvis, hvis det nu eksempelvis hvis du ligger et sted, hvor der er rigtig god udsigt, jamen så skinner solen den dag, og så kan du tage et billede, så kan du sende det billede ind til os, og så lægger vi den på, kan man sige, her er det udsigten for hvad det nu måtte være, kan man sige. Ikke? Så det kan også bare være øjebliksbilleder, og det kan også bare være det sjove billede. Det kan være forskelligt. Jeg er sådan rimelig åben over for, hvad for nogle muligheder der er, kan man sige. Fordi igen, vi skal huske på, at Facebook det er et medie, hvor man sådan set kan være lidt forskelligt. Det behøver ikke kun at være salg, men det kan også egentlig bare være, at man lige vil tage et eller andet for sjovt billede. Det kan også bare være de her, vi ønsker god weekend, eller vi ønsker god jul, eller vi ønsker godt nytår. Og så er det der er blevet taget som et billede. Så der kan være mange forskellige ting her. Så der er sådan rimelig åben over for, hvad det kunne være forskellige muligheder. Jeg skal nok også komme med nogle fif til, hvad det kunne være. Derudover så er der som sagt også igen mulighed for jobopslag og gratis events, som bare bliver bevist derinde, kan man sige. En ekstra annonceringsmulighed er et sponsorat på alle nyheder. Der er cirka 9.000 visninger i nyhederne om måneden. Det vil sige, når jeg går ind og klikker på en nyhed her, så er der altså mulighed for at blive vist nedenunder selve nyheden, hvor der står sponsoreret af bla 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 bla. Der er også mulighed for enten at få noget reklametekst eller reklamebanner, alt afhængig af hvad man har lyst til her. Og det er en eksklusiv placering, det vil sige, der er kun plads til en. Og den har du så mulighed for at kunne købe 1 måned, men du kan også købe den 2 måneder, 3 måneder, du kan også købe den hele år. Det styrer du sådan set til. Men der er kun plads til en, kan man sige. Så her er det bare efter første mølle-princippet her. Det er en helt ny feature, der er lige blevet lanceret her. Som sagt, så arbejder jeg til dagligt i Trolle Reklame, som er mit lille reklamebureau. Og der hjælper jeg også med alle mulige andre ting. Jeg hjælper typisk virksomheder med alt lige fra hjemmesider og webshops. Så hjælper jeg dem med deres markedsføring generelt, og specielt er det inden for online markedsføring i dag, hvor der er søgemaskineoptimering, Google AdWords, Facebook, Instagram. Så har du behov for viden omkring det her, eller behov for noget sparring inden for det her, eller har behov for noget hjælp inden for det her, så hiv endelig bare fat i mig. Det koster ikke noget til at starte med i hvert fald, for at finde ud af, hvad jeg kan hjælpe din virksomhed med.
Og er der et hul der, hvor du føler, at her har jeg behov for, at du skal hjælpe mig med det her, jamen så har jeg så mulighed for at kunne gøre det her. Og igen, det er til månedlige priser, og igen, skulle det helst gerne være til priser, som er overkommelige, som ikke skulle ødelægge dit budget i hvert fald. Udover de her ting her, så kan jeg også hjælpe med grafisk arbejde i forhold til visitkort, flyers, skilte, tryksager. Jeg tager billeder, jeg laver film. Så jeg laver sådan set alt inden for, hvad der hedder reklame og markedsføring. Så er det interessant det her, jamen så hiv endelig fat i mig. Du kan fange mig på info@trolle-reklame.dk eller ringe til mig på 65 74 0200 eller skrive til mig ind på Facebook inde på T. Nyborg. Der er jeg også til at få fat i. Så er det interessant, nogle af de her ting her, eller har nogle spørgsmål, så endelig bare hiv fat i mig. Det er sådan set bare det. Hej!